Vi er over vandet. Betragter det sortslebne hav. Heroppe er vandet levende obsidian, et spejlbillede af himlen og af os selv. En refleksion. Det er en urkraft, en ældgammel dobbelthed. Det er den babyloniske Tiamat, urhavet, der omfavner ferskvandet og skaber universet. Det er Varunas barmhjertigt frygtindgydende hav. Det er flodens fald gennem Shivas hår. Men det er også den umiddelbare fascination. Langstrakte dråber på kinden, som blide piskeslag i nervebaners krumspring. Transcendente glasskår. Vi sejler på dette hav, bevæger os over bølgerne af altings udspring. Altid med følelsen af at stå på tærsklen til noget på en gang let og utæmmeligt. Noget ubegribeligt og dog så konkret i sin gennemtrængende vådhed. Vi er vandet, men også adskilt og isoleret. Det flyder i os som floder gennem kroppens landskab, i blodet, i cellerne, i vores muskler og hjerner. Vores hud holder det på plads. En grænse mellem det indre og det ydre, som havets overflade mod himlen. Vandet former os, holder vores tanker og bevægelser. Vi er dryp fra det store hav, bundet af den samme strøm. Omvandrende akvarier, båret af kroppens arkitektur. Vores fartøj skærer gennem overfladen. Båden, en lille arkitektur i det åbne rum, som en ark flydende oven på det gnistrende blå. Et uendeligt dyb minder os om, at det ikke kun er en fysisk substans, men en urkraft, både skabende og destruktiv. Livets vugge og den potentielle drukne død. Vi bevæger os hen over vandet. Mit fartøj skærer gennem dets spejlblanke overflade. Brættet, fartøjet, arkitekturen, den bærer os, skaber en grænse mellem os og dybet. Som en flydende struktur skærmer båden os, mens vi sejler hen over kaos. Som antikke templer ved flodens bred, mødestedet mellem jordisk og guddommeligt. Vores fartøj, et rum. Navigerer på grænsen mellem det synlige og det ikke sete. Vi betragter havet fra et arkitektonisk rum. En menneskeskabt form, der definerer vores forhold til vandet og naturens styrke. Arkitekturen skaber et sted, hvor vi kan være i og over vandet. Ras båd, solgudens båd, der bevæger sig hen over underverdenens flod. Vi holder os adskilt fra vandet, og båden sikrer, at vi endnu en stund forbliver i vores egen verden. Vi sidder ved reglingen. Vi sidder på havet. Tør vi kigge ned i dybet?
Vi ser ned i et spejl. Vandets spejl. Det skinner som et øje, stirrer tilbage på os og spejler vores verden. Spejler os. Betaget af sit eget spejlbillede. Narcissus. Også det er en illusion. Forjættelsen om noget dybere. Vandet fanger os i sin refleksion, og vi står ved grænsen. Jørmungandr omkranser verden og ligger skjult i havets dyb. Grænsen mellem det synlige og det ukendte havs dyb og de øvrige verdener i det kosmiske træ. Havets overflade bliver overgang mellem det luftige rum og det nedre rige. Forestil os Midgårdsormen under os. Den ligger skjult i dybet, og vi aner dens vejr. Overfladen, på en gang et beskyttende lag og en barriere, adskiller os fra det endnu ikke kendte i dybet. Vandet brydes, når vi rører ved det. Overgangen mellem luft og vand. Limbo, et rum af langsomhed og forvandling. Vi ser verden gennem vandets øjne. En verden, hvor grænsen mellem krop og element smelter. Skaber vores virkelighed. Vandets spejl afslører vores ydre. Indre landskaber. Vi er iagttagere. Vi er i iagttagelsen. Der er kun iagttagelse. Der er kun den fysiske verden. Ligger i overfladen, svævende mellem oppe og nede. I det vægtløse rum, hvor kroppen fortrænger vandet. Vi skubbes op. Et fremmed element. En drøm i et flydende rige. Fra en huggende fjæl synker jeg gennem spejlet. Jeg bevæger mig i overfladen. Venter. Løftes fri og bæres videre. Vi er afhængige af vand. Vi er skabt af vand. Men her i overfladen mærker vi dets ubarmhjertige neutralitet. Vandet ophæver vores betydning. Vores bevægelser sløres. Indifferensen vækker de sløvede sanser til live. Viljen til at hvile. Vandet var livets mytologiske flod, men også en vej til dødsriget. Vandet omslutter os nu. Set Apophis. Den primordiale kamp mellem orden, kaos, lys, mørke, liv og død. Vi er levende, mens vandet tegner sin clair-obscur i pågående dobbelthed. Trækker os mod dybet, lokker os til at synke ned, blive en del af dets uendelige dobbeltkrumme taktslag. Bevægelser i overfladen, svævende mellem himmel og dybde. Kroppen træder ind i vandet og mærker det. Lemmernes seje træk og pres gennem molekylerne, kortvarig vægtløshed. Møde i grænselandet mellem det vi har bygget og det vi måske skal miste. Styks. Både broer og havne, strukturer muliggør vandet, binder vores liv i vandet.
interaktion uden at blive opslugt. Arkitekturen i overfladen, en midlertidig grænse, en overgang mellem luft og vand. Fascineres, tiltrækkes som en slags forelskelse, prøver at forstå og smage vandet, smiler til dets flygtige ansigt. Dykker ned under overfladen. Livsformerne ændrer sig. Træder ind i det rige af stilhed, hvor lyset danser sig vild i smaragd. Citrinbesat polykromt skyggeteater. Hernede forsvinder verden momentant. Sanser vandets virkelighed. Det er Tiamats rige. Et tæt omsluttende favntag, en sublim absorption. Det rum, hvorfra al intensitet oprindeligt udsprang, alle strofernes ophav. Spontane erindringsglimt knitrer lydløst elektrisk, mindelser om Nun, det mørke, urolige urhav. En kridhvid grøn sandbund, silikat skinner som turmalin gennem havets prisme. Tang fra urtidens dybder. Palæozoikum. Under vandet, hvor sanserne vrides, jeg mærker den fysiske verden eksisterer. Min perception. Jeg bevæger mig under overfladen, ind i en tilstand af sød tomhed. Transcenderer dagligdags determinisme. Her i dybet kan jeg ikke blive længe. Gæster en verden, uanfægtet af mit nærvær. Dykker ind i min egen bevidsthed, hvor uafhængig virkelighed elimineres. For hvert svømmetag drukner, for hvert undertrykt åndedrag. Ran, havets gudinde, fanger de ulykkelige sømænd i sit net. Hernede, underlagt en sær langsom magt, organismens ultimatum. Det marine liv glider forbi, ubesværet, aspekter af en virkelighed, jeg kan ane. Illusioner, skabt som vores bevidsthed. Den føles presserende virkelig her. Omsluttende. Jeg kan mærke det. Havets tyngde udfolder forståelsen af det fysiske rum. Det jeg ser, er det at vi ser. Kan ikke adskille iagttagelsen. Der er kun den fysiske verden. Under vandet stråler de faste vinkler, optisk brydning, mental forskydning, arkitektoniske teoremer udfordres. Hernede, hvor lydene dæmpes og lyset brydes, presses ansigt til ansigt med et rum uden vægge, uden fast form. De skabte strukturer placeret på havets bund, vrag, sunkne bygninger, tanker, forvandlet til ruiner. Langsomt opsluges de af vandets bevægelse. Set og Apophis kæmper i mørket. Ran spreder sit net. Arkitekturen, ikke længere en skærmende solid, en beskyttende hinde, men et minde, eksempel på orden i livets tilsynekomst. Oplevelsen af verden, en struktur i sig selv, en konstruktion. Under vandet opløses arkitektur og struktur i flydende associationsrækker. Vandets væsen, den menneskeskabte verden, fortaber sig
i det uendelige, utydelige. Vand spændt op som strenge på forestillingens instrument, men også livets grænse. Det er den regn, der pumper i mine årer, spaltet ud som en niche mellem havene. Vandets dobbelthed er i min strobe, i min stumme talestrøm. Jeg drømmer om vandet, drømmer i dets tunge, skrøbelige skønhed. Tyngde, tryk, iltsvind, flyder, glider, svømmer, svæver, transponerer sindet gennem spejlet, synker ned i dybet og bliver del af en ældgammel cyklisk elegi. Denne drøm om vandet inducerer meditation over min egen natur. En katalysator for oplevelsen af vægtløs neutralitet med absolutte grænser. Under min krone af længsel formes en juvel af tomhed. Vandet presser kroppens arkitektur til at forme indre neurale landskaber. I drømmen om vand bølger det flydende, formløse, konstante nærvær. Del af en større helhed. Opløst. Arkitekturen, vores skabte strukturer i dialog med naturens kræfter. Mine kræfter. Muskler, sener, knogler, nerver bliver seende i iagttagelsen. Eksperimenter i et mytisk rum. Mine celler bærer vandets rytme, men kun som et midlertidigt møde mellem havet og himlen. Som en sidste spontan gestus, et snigende hjerneeksperiment. Dykker ned. Sætter et kamera på bunden af Øresund, og så op til overfladen. Leve videre, indtil vi mødes igen.